Hej YouTube. I dag der holder jeg min telefon med hånd, fordi mit trick, det kan man ikke se, hvis det er i mit kamerastativ. Men tricket, det ser sådan ud. Og så er der ild i den. Du holder din Zibo sådan her. Og så at din langfinger skal stride ud. Men du åbner den sådan der og giver slip. Og så slår du bare hånden ned i benet. Det kan være sengen, det kan være det hele. Men det der så sker, det er, når du åbner den, så tager du den op, og så i det du slår den ned, når det så rammer, så tænder den. Og hvis du gør det hurtigt nok, så skal det nok virke. Men det var alt for i dag.